Det der med, at Helle var statsminister, det var en fake. Det var virkelig en hamperpartiet, der blev valgt, og jeg er nu statsminister. Kattepis i hele Danmark. Nej, det var desværre Helle. Desværre. Men er der lige en mikrofon? Ja. Ej, det var så Helle. Åh, brud. Snyder! Det var næste gang, det var. Ja, det, jeg håber, I kunne tage en joke, fordi det var altså Helle, der blev statsminister. Desværre. Men jeg stillede op, og jeg gjorde forsøget. Jeg blev ikke valgt, men vi blev ved og ved, for det er et langt og sejt trækker for fri cannabis i Danmark. Det er jo ikke sådan noget, der sker, sådan noget, desværre. Jo, det sker, hvis der er en anden kendt, der går frem i Vild med Dans og siger fri has, så bliver det frit i morgen. Eller til middag hos en anden. Laver en ordentlig potchaj eller et eller andet. Men grund til, at vi går herind i dag, det er fordi, at det er statsministeriet, og det er Helle Thorning-Schmidt, der er statsminister. Og jeg vil alligevel gerne sige tillykke til hende, fordi at, jeg synes, det er bedre, end vi har en borgerlig regering. Er det ikke det, der kommer der? Nej, det er ikke. Så tillykke til Helle, og jeg håber, I klarer det godt de næste 4 år. Tak for det. Så vil jeg så også samtidig sige, at jeg vil godt fastholde jer i, at Helle Thorning-Schmidt foreslog fri cannabis i 2003, som jeg har sort på hvidt. Så er det ved at ændre en masse love, der blev vedtaget under den borgerlige regering. Der er mit forslag til Helle, at de dropper nultolerancen fra 2004, der forringer forholdene for cannabisdyrene så væsentligt. Drop nultolerancen, Helle. Legalisér! Det er en kæmpe belastning for os cannabisryger, at den borgerlige regering vedtog den lov. Det er en fornedrelse i den grad, og en forhånelse mod et folkefærd, der bare vokser og vokser hele tiden. Cannabisryger bliver flere og flere hele tiden. Og så er der også... Så røg du... Vi har lige strømt til 30 sekunder i lusser i forhold til den sidste pointe. Hendes partifælle, Frank Jensen, han var jo lige ved at blive formand i stedet for Helle. Men han blev så overborgmester i Københavns Kommune. Han foreslog i 2009 sammen med et flertal af Københavns borgerrepræsentation, at der skulle laves forsøg med legale cannabisbutikker i København. Og det blev blankt afvist af den borgerlige regering. Så jeg synes, at de skal ansøge igen, fordi nu der kommer ny regering. Helle, fik du den? Ja! Fordi så er der vel en chance for, at det går igennem, eller hvad, Helle? Så Helle får fri cannabis! Yeah. 1-0 til Frank Jensen, 1-0 til et flertal i Københavns borgerrepræsentation. Og næste gang, hvis du giver fri her til Helle, så kommer vi og siger 1-0 til dig. 2-0! Ja, 2-0 til dig, Helle. Så, og nu får jeg så at vide af... Jeg får at vide af arrangøren, Camilla Heckmann, at der er kun et at gøre ude på staden af Rynfede. Yeah! Yeah! Det var Christiania. Vi var inde og hilse på Helle Thorning. Tror I, der kommer fri cannabis i Danmark? Det kommer. Det kommer, det kommer. Vi bliver i hvert fald ved med at gå her indtil det kommer. Var det godt at være inde og hilse på Helle? Ja. Tror du, vi får fri her så? Ja. Tak for det, mand. Tak for det selv. Gå ind for fri has. Hvad? Fri has. Gå ind for det. Ja. Sådan. Ja. Vi alle sammen gør det. Luk. Super godt. Jeg er træt af, at vi er ude og tidligere mig på stedet, mand. Nu vil jeg lave min
synes, det er så sejt. Du har ikke knyttet dem for at rende rundt og slå på mig. 2.000 kroner sammen med John Gimmer på. I tror, at det er ikke en sådan en flød. Men uden gang, man er ikke for sjov. Nå, så fuck jeres svin, jeg skal gælde mig. Det er en gang, der står jeg tilbage i